Hvert år er der 9.000 danskere, der forsvinder. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. Ja, håbet. Man siger, at håbet dør aldrig. Hvis han sidder under en kokospalme på en Bountyland-strand, så synes jeg, det er dejligt. Poul Martin Jensen var 22 år, da han i 1989, som så mange andre unge, besluttede at tage et års orlov fra arkitektstudiet i Aarhus, væk fra kollegieværelset her på Klostertorvet 10. Poul ville jorden rundt. Rusland, Kina, Filippinerne, Canada, USA. Han planlagde sin tur nøje. Da han efter en rejse med den transsibiriske jernbane kom til Filippinerne, havde han en flybillet til Hongkong den 23. januar 1990. 4 dage før skriver han et sidste brev til vennerne i Danmark. Poul nåede aldrig sit fly. Han forsvandt mellem den 19. og 23. januar på Filippinerne. Pauls far har selv rejst meget. Vi læste altså meget højt for børnene, mens de var små, og det var de klassiske etnografiske værker af Haslund Christensen og Knud Rasmussen og hvad de ellers hedder, de opdagelsesrejsende, vi har. Så det var ikke spor unaturligt, at Poul igennem flere år planlagde en jordomrejse? Nej, det tror jeg, han har haft i sig hele tiden. Ja. Og på et tidspunkt sagde han også til mig, da han nu var begyndt at studere arkitekt, hvad jeg jo også gjorde i sin tid, at nu måtte jeg altså ikke tro, at det ville blive sådan et jævnt forløb. Han ville sikkert holde en pause midt i det hele og tage ud og rejse. Poul er arkitektstuderende i Aarhus, da han beslutter en jordomrejse. Første stop er Moskva, hvor han møder sin søster Ulla. Han virker glad og sådan fuld af energi, og nu har han endelig besluttet sig for at tage afsted, og han vil med den transsibiriske på et tidspunkt. Og, jamen altså, jo, glad, overskud. Har lyst til at komme ud og møde andre mennesker. Sådan virker det på mig. Så er han ude til at styre på det? Ja, det synes jeg. Da han tog en tur med gymnasiet til Belgien, hvor de nok mente, at de skulle ned og se EU og en atomkraftstation og sådan noget, så tog han i stedet for ud på et stort museum, belgierne har, som hedder Tervuren, tror jeg, som er fuld af afrikanske skulpturer. Og da han kom hjem, gik han øjeblikkeligt i gang med at lave et Afrikakort så stort, hvor han skulle skrive, nu skulle han finde ud af, hvor de forskellige stammer boede henne i Afrika i gamle dage. Det er et stort arbejde. Pauls tegninger hænger stadig i barndomshjemmet i Skamby på Nordfyn. Han kan sagtens være udsat for et rovmord simpelthen, eller et røveri, hvor man af vandveje er kommet til at slå ham ihjel. Der har jeg også et par billeder af ham, hvor han er ude at svømme. Mm. Umanerlig langbenet. Ja, når han står i cyklen der. Jo. Da Poul var 7 år, forsøgte hans mor at begå selvmord. Ja. Undergrundsbanen. Ja. Det er ikke noget, som bliver talt om i Pauls hjem. Hverken Pauls far eller taler til mig om det, eller jeg taler med ham om det, og Poul og jeg taler faktisk heller ikke om det. Men det kommer jo til endnu et forsøg, og der er det faktisk en af jer 3, nemlig jeres fælles kammerat, Poul Odins Peter, som finder hende, da hun har kørt sig selv i branddommen. Ja, hun forsøger at drukne sig selv i rullestolen, men hvor Peter finder hende, mens hun ligger dernede, og de når at få hende op, inden det lykkes for hende. Og 3. gang lykkes det så. Ja. Det har nok især været hårdt for Ulla, min lillesøster, og så for Poul. Han var jo den yngste.
Hvor gammel kan han have været? Han har jo ikke været mere end 10-11 år dengang. Det er jo alt for tidligt. Er der nogen som helst risiko for, at Poul har taget livet af sig selv? Det kan jeg ikke forestille mig. Den eneste risiko, man kunne forestille sig måske, men det har jeg aldrig mærket nogen hvad skal man sige, tendenser til, men der er altså nogen, for eksempel hans mor, fik nogle meget svære depressioner. Og i sådan en tilstand, hvis man kommer ud i en depression, så er der nogle mennesker, der tager sig af dag. Poul skrev flittigt hjem cirka hver 14. dag. Men det sidste brev fra Kina virker underligt, som om forsiden mangler. Det er min vurdering, at han eksperimenterer med sig selv. Måske er det en form for forsinket pubertetsoprør, han er kommet i gang med nu. Fordi han eksperimenterer lidt, men det er jo ikke sådan, at det flyder for ham. Slet ikke. Han prøver på, som et hvert ungt menneske vil gøre, at se, hvor hans grænser går, se, hvad han kan, prøve nogle nye ting af. Jamen, rent faktisk, tror du, der mangler en side? Nej, det tror jeg ikke. Der er mange tegn i hans skrift på, at han virker positiv, glad for sin familie, meget optimistisk, om end svingende, og om end med problemer, men slet ikke af den kaliber, som jeg vil sige, kunne ligge bag et selvmord. Når jeg nu fortæller dig, at hans mor begik selvmord, da han var omkring 12 år gammel, hvad fortæller det så dig? Jamen, så giver det jo en forklaring på, hvorfor han har haft svært ved at komme videre. Jeg synes, han havde en meget stor kapacitet til at klare svære og vanskelige situationer. Han var meget omgængelig, og jeg tror, at hvis han var kommet i en eller anden faretruende situation med banditter, eller hvad ved jeg, kidnapning eller sådan noget, så tror jeg, han havde klaret den. Altså, så det er derfor, jeg mest tror, at det må være noget ulykke eller sådan noget, et eller andet. Poul i Kina i slutningen af 1989. Hvad siger du til den, Poul, du ser der? Ja, det er en helt anden Poul. Det udtryk, han har i ansigtet, det har jeg ikke set før hos Poul. Han ser meget ældre ud og meget mere sikker. Jeg er ikke sikker på, at jeg ville lige kunne have sagt over ham, hvis jeg havde fået stukket billederne ud alene, de to. Selvom du jo har set ham rimelig kort tid før. Ja. Og så alligevel, når jeg kigger på det, er jeg sikker på, at det er Poul. Jeg kender ham så godt, så jeg kender hans skægstube også. Når du har kendt ham i så mange år og mødt ham også, da I blev unge og som studerende og lignende. Du ville vel nok vide, hvis Poul på nogen måde havde misbrugsproblemer af den ene eller anden slags? Jamen det havde han slet ikke, og han havde i den periode, hvor han rejste meget og oplever, at jeg prøvede sine grænser af, der oplevede jeg ikke, at han prøvede sine grænser af med noget misbrug. Altså heller ikke overdrevet hasrygning, eller... Men han røg det slet ikke? Han røg ikke, og vi var nok dem, der røg mere has end ham. Selvfølgelig kunne man sælge sit hus og sige op på sit job og skrave alle de penge sammen, man overhovedet kunne have, og så tage til Østen og lede efter ham. Men det er vi ret sikre på, at det havde vi ikke fået mere ud af på det tidspunkt. Da vi nåede til maj måned, ja, at kom jeg til den overbevisning, at der kunne ikke være anden forklaring, end at han var død. Og det måtte vi jo så snakke om i familien, og ligesom kom til en fælles opfattelse af, og det gjorde vi så også. Så det blev vi sådan stort set enige om at mene på et tidspunkt. Men kan man nå frem til sådan en erkendelse, når ens søn er savnet og ikke fundet?
Ja. Paul forsvandt i Filippinerne mellem den 19. og 23. januar 1990. Den danske ambassade bad et detektivbureau om at efterforske sagen. Detektiven Perfecto Septimo fortæller os pludseligt, at Paul var i live 10 måneder efter, at han forsvandt. Han fandt ham på Sydøen nær vulkanen Dal. Yes, in last at the end of this operation, I saw him and I gave him a letter coming from the embassy. If it's true, then he was alive at that time. Yes, I found that he is alive. That is my mission, is to find out he is alive or dead or alive. Then I found out he is alive. At that time. That's all. På sin vej mod Filippinerne mødte Paul 2 danskere i Kina, som han rejste sammen med. Kontaktsøgende tog nogle gange nogle chancer, synes jeg. Ikke? Altså med et sted i Yangtze gik han ind i en grotte, hvor han skulle gå igennem noget vand. Han var godt nok sammen med en anden rejsekammerat derinde, ikke også? Men han tog ligesom nogle chancer, fordi han godt ville opleve nogle ting. Ikke? I Filippinerne indlogerede Paul sig sammen med sine 2 danske rejsekammerater på dette vandrehjem. En flink fyr, men hvis han følte, at han blev snydt af befolkningen, eller han følte sig uretfærdigt behandlet, så kunne han simpelthen blive utrolig hidsig og virke utrolig truende. Oplevede I det? Ja, det gjorde jeg. 2 gange i Kina og 1 gang på Filippinerne. Sammen med sine danske rejsekammerater tog Paul til det sydlige Filippinerne til øen Mindoro. Paul rejste alene rundt på de filippinske øer, vendte senere tilbage til vandrehjemmet i Manila. Hans far havde overført 10.000 kroner til en bank i Hongkong, hvortil Paul havde en flybillet den 23. januar. Den 19. tjekker han ud. I still remember the face, but not really the whole picture of Paul. But I still remember, the lips and the nose and the eyes, and then the hair, but not the whole picture. Paul har 4 dage før fly til Hongkong. Han skriver til vennen Thomas, at han vil bruge dem til at opsøge en aktiv vulkan syd for Manila. Paul forsvandt her i Dalsøen på vulkanøen mellem den 19. og 23. januar. Arne Laursen, konsul på den danske ambassade på Filippinerne, tog personligt ned på Sydøen for at lede efter Paul. Den tur kan jeg godt huske, hvor jeg løb rundt lidt lokalt og prøvede at finde ham. Og der var en, der genkendte ham. Den 17. januar boede Paul her på Forsig Apartal i Tagaytay. Næste morgen bad han om råd om, hvordan han kom ud på vulkanøen. Fra Tagaytay tog Paul videre til Talisay, hvor han indlogerede sig på Rosalindas Place. I'm sure. 100%. I still remember. 101%, not 100%. Yeah, I still. Because he's in my mind. Did he stay here, Paul? I think one night only. Detektiven Septimo Perfecto opsøger Leo i Talisay. At doon sa lugar na pinaghanapan ko sa kanya, halos lahat sila ay sinasabi nila itong sa Talisay kay Rosalinas Place. Halos lahat sila ay kinukonfirm nila na yung taong niya ay tumira sa kanya na ang pangalan mismo ay Paul Hensen. At ang sabi nila,
ayan nga, isinamahan pa nila na pumunta sa Batangas, sa Taal. May kasamang babae na foreigner din ng tsura kasing height niya halos. Ifølge detektivrapporten tog Paul sammen med Leos søn til vulkanøen Dal og senere til byen Batangas. Men det passer ikke. Yung aking sinasabi sa iyo is si Paul na Danish national is eto ang letrato, matatandaan mo kaya siya. Palagi ko po na chatmate. Hindi na niyo matandaan? Hindi po kasi halos karamihan po kasi halos araw-araw po kasi iba't ibang tao yung nakikita namin araw-araw dito. Talaga pong sa ngayon po hindi ko nakikita yun. Hindi niyo natatandaan? Siyempre po naman kayo naman po unang beses yung pagkakakita palagay ko po susunod na kahit sa picture o sa ako makikilala nyo hindi ko po nakikita po. Hindi niyo nakikita? Hindi po nakikita. Meron dumating ditong Pilipinong private investigator, no? At according sa kanila, ikaw daw ang nakausap. May natatandaan ka ba? 11 taon na po yun. 11 taon, bali po 1990. At that time po, wala po ako dito noon. Wala kayo dito noon during that 1990. So wala kayong nalalaman kasi ang sinasabi, nakasama niyo si Paul, pumunta sa Tanawan, nagpunta sa beer house, uminom ng konting beer. Wala ba kayong natatandaan? Wala po ako natatandaan noon. Lahat po nang nakasama ko dyan, pagkakuha po dito, ayos po, wala po akong nakakuha ng reklamo. Yung kasama po. Dami ko po nakakasama ng ganyan, pero wala po naman. Pati yung investigador na Pilipino, hindi mo rin natatandaan? Wala po ako natatandaan. Leos søn fastholder, at han aldrig så Paul, men Leo selv husker ham, og i håbet om en dusør startede han sin egen efterforskning. When the investigator left our place, I went to Cagayan City to have a phone call in the gasoline station. I drove my jeepney, passenger jeepney, and went to the gasoline station and called the Denmark embassy. And somebody answered there, okay, who are you? I am a military man. So I will help you about the problem of Paul. And the man who talked to me during that time gave me a story that the mother is sick and they need Paul to be back to Denmark. Ifølge Leo tog Paul efter et besøg på vulkanøen vestpå til den lille by Matabunkai, hvor han boede på et hotel, hvor en af Leos slægtninge arbejder. I first went to a detachment of the PC Patrol, Philippine Constabulary Patrol, and that was Master Sergeant who helped me to be with me to Matabunkai Beach Club Resort. It is in Matabunkai. Because I have a cousin there. My wife has a cousin there. And I talked to her. And the answer is, he just left this morning, going to Manila with some friend, Filipino friend. Den danske ambassade fortæller via Udenrigsministeriet Pauls far, at man på baggrund af oplysninger fra Leo og detektivbyrået anser Paul for at være i live. Vi opsøger Leos slægtning på Matabunkai Beach Resort. Leo, he said that this guy stayed in Rosalinda's place one night. And then he went to this place and stayed 3 nights. No idea, sir. But Leo says that because he was a missing person, the police and other investigators, they came to Leo and said, "Where is the man? Where is the man?" And he said, "He's gone to here." And then Leo took his jeepney and drove here and talked to you and showed you the picture. And you said, yes. No. I don't see him, or even if they are my cousin, I don't have any communication about them. So he didn't come here? Yeah, no.
Are you sure? Yes, sir. I don't know about that guy. Vi tror stadig, at Paul forsvandt her på vulkanen i Dalsøen mellem den 19. og 23. januar. Men er det muligt at forsvinde på Daløen, uden at nogen opdager det? Sa lugar niyo to, sa tinagal-tagal niyo rito, kasi 1965. Kung sakali ho kayang may aksidenteng nangyari, siguro, nakakatiyak po ba kayong 100% na malalaman ng mga taga rito, kunyari may foreigner hong na-aksidente o namatay dito? Sigurado ako na kung mayroong aksidente mangyayari dito sa isla, hindi pwedeng hindi malalaman ng lahat ng opisyal ng barangay sa paligid ng island. Nakakatsak po kayo? Malalaman lahat. Malalaman yun talaga. Dahil i-aalarma ng lahat ng barangay captain na mayroong na-aksidente na foreigner. Hindi pwedeng hindi i-report sa municipal. De lokale beboere på vulkanøen Dal udelukker, at Paul kan være forulykket på øen, uden at nogen opdager det. På grund af Leos utroværdighed og detektivbureauets manglende resultater, besluttede den danske ambassade at indstille efterforskningen. Men uden sine chefers viden fortsatte detektiven Septimo Perfecto sine undersøgelser og finder Paul 10 måneder efter, at han forsvandt. After the final report was written, you came back a second time. Yes. And what happened? I found Paul. Yes. At the other cottage near of the formerly I will come, then I will found Paul. Detektiven Septimo Perfecto siger, at han personligt i Talisay overrakte Paul et brev med besked om at ringe hjem, 10 måneder efter at han forsvandt. Samtidig blev en anden dansk statsborger med navnet Paul fundet død i det nordlige Filippinerne. Spørgsmålet er, om detektiven har taget fejl og givet brevet til den forkerte Paul. Jeg var nede og se på vedkommende for at finde ud af, om det kunne være Paul Martin Jensen. Jeg mener nu, på det tidspunkt, det blev konstateret, at han var svensker. Altså han havde vist nok et dansk navn, men havde boet så længe i Sverige, at han var blevet svensk statsborger, og svenskerne overtog sagen. Det jeg kunne konstatere var, at det var i hvert fald ikke Paul Martin Jensen, og det var heller ikke det område, vi havde søgt efter ham i. Men lignede han Paul Martin Jensen? Overhovedet ikke. Det her må betyde, at det var Paul, som 10 måneder efter sin forsvinding modtog et brev i Talisay med opfordring til at ringe hjem. Men Paul ringede ikke hjem. January up to April 29, we have already verified that report, but it so happened that we didn't found any report of missing person here. Pauls pas udløb den 21. maj 1997. I think it is not possible to hide here without any passport. Because maybe they will be hunted by our authority here. So it is not possible to live here without any passport at all, especially a foreigner. Is this a safe area to travel in for a foreigner? You know, since I assumed my duty here as a policeman, I know that this town is very peaceful, as being considered as one of the most peaceful town within the province of Batangas. I 1990 havde Paul stadig et gyldigt pas. Men kunne han leve her i Talisay, hvor detektiven Perfecto mødte ham, uden at andre i dag kan huske ham? If
unidentified dead body was found in your district, you would know, yes, and it would be reported. If there's cases that if, for instance, somebody were found a dead person, it was reported here in our police station, and we recorded it here in the police battle for reference. Vi tror, at Paul i de 10 måneder levede et andet sted end Talisai, og blot var på genbesøg, da detektiven Perfecto mødte ham. Men hvis det er rigtigt, at Paul vendte tilbage, så er det også muligt, at han vendte tilbage til øen Mindoro, hvor han havde været før. Vi prøvede. Vi ved, at Paul, da han første gang besøgte øen Mindoro, boede her på Fisherman's Cove og kom i tæt kontakt med en filippinsk kvinde, Jasmine. Vi ledte forgæves efter hende. Detektiven Septimo Perfecto fastholder, at han mødte Paul i Talisai 10 måneder efter, at han forsvandt. You met Paul here or here around? Yes. And handed him a letter? Yes. Why didn't you ever report it to nobody? Because the case is over and is strictly confidential. That's the reason why? Why, yes. That's the reason why. Do you know why they stopped the case? I don't know why they stopped the case. But you're sure you met him? Yes, I met him. Vi ved, at Paul forlod Manila den 21. januar 1990. Vi er overbeviste om, at han samme aften overnattede på motellet 4C i Takatay. Der slutter sporet. Dog tror vi, at detektiven Septimo mødte Paul 10 måneder senere ved søen Dal. Men hvis det er rigtigt, så valgte Paul frivilligt at forsvinde. Hvad der skete og hvad der siden hente, ved vi ikke.